Styrk din forening med praksis. Foreningslivet er en af Danmarks store styrker. Det skaber fællesskab og værdi i lokalsamfundet, men det kan være hårdt at arbejde og drive foreninger. Det kræver både tid, overblik og lederskab. I den her serie af 5 videoer introducerer vi dig til lederskabsværktøjer, der kan styrke din forening og jeres fællesskab. Praksis er et netværkstilbud for Trygfonden til lokale foreninger. Her arbejder vi med organisering, en særlig forståelse af lederskab, konkrete værktøjer, der styrker de centrale lederskabsopgaver i hverdagen. Organisering er et lederskabsformat udviklet af Harvard-professoren Marshall Ganz, som handler om at støtte sit folk til at opbygge den magt, I har brug for at skabe forandring. Organisering handler om at identificere ressourcer hos folk i ens forening eller i lokalområdet og bringe dem i spil på en meningsfuld måde. Organisering som lederskab sker gennem 5 centrale lederskabsværktøjer, som er helt afgørende for at skabe den forandring, I drømmer om. Det handler om en fælles fortælling, relationsarbejde, en klar struktur, en kreativ strategi og målbare handlinger. De 5 lederskabsopgaver kan transformere både organisationens praksis og adfærden hos dem, som er i den. Lederskabsværktøjerne hjælper din forening med at gå fra desorganisering, som består af modløshed, forvirring og inaktivitet, til organisering, præget af fællesskab, motivation og målrettethed. Vi kigger nærmere på lederskabets 3. værktøj, klar struktur. Frivilligt arbejde kører tit fast, fordi man ikke formår at skabe lokale og pålidelige ledere. Strukturerede lederskabsteam skaber stabilitet og motivation. Og så sikrer vi, at frivilliges indsats bliver brugt bedst muligt. I stedet for at spørge, hvad er mit problem? Så spørg, hvem er mit folk? Det gælder om at sætte fælles ressourcer i spil og få dit værdifællesskab til at blive til et handlefællesskab. Ressourcerne er jeres magt, og magten er jeres evne til at nå i mål med det, I gerne vil. Identificer magt ved at stille følgende spørgsmål. Hvilken forandring er mit folk interesseret i? Hvem har de ressourcer, der kan skabe forandringen? Hvilke interessenter og aktører sidder med ressourcer? Hvilke ressourcer har mit folk, som aktører skal bruge for at skabe den forandring? Handlefællesskabet opstår, når dit folks ressourcer kan bruges til at mobilisere og opnå jeres fælles mål. Lederskab, ledelse eller lederen opfattes tit som én person. Men hvad sker der, hvis prikken i midten forsvinder? Hvordan er det at være pilene, der peger ind mod midten og har svært ved at trænge igennem? Og hvad hvis noget går galt? Hvad hvis alle var ledere? Så vil lederskab se sådan her ud. Her har ingen ansvaret for at koordinere med hinanden. Og hvem har egentlig det overordnede overblik? Lederskab som et snifnuk ser sådan her ud. Her er ledere med til at skabe nye ledere. Prikken i midten er altså bundet op på udviklingen af nye ledere, som skaber nye ledere. Og på den måde bliver lederskabet fordelt. Lederskabsopgaven omkring klar struktur kan også være med til at håndtere mulige konflikter. Til det har Marshall Ganz 3 strukturpraksiser. Ansvarsfordeling. Fordelingen af ansvar som et snifnuk, så opgaverne og arbejdsansvaret bliver fordelt. Samarbejde. Faciliterer samarbejde i underteams, så I fordeler jer og bruger jeres ressourcer bedst. Uenighed. Uenighed er helt legitimt, men der skal være klare regler for, hvordan vi samarbejder, og hvordan vi kommer videre, når vi er uenige. Aftal regler for debat og afstemning, så I kan komme videre i jeres arbejde uden fuld enighed. Første skridt i at arbejde med klar struktur som lederskabsopgave, det er at organisere jer i undergrupper, fordel ansvaret og gentænk jeres roller i jeres forening. Vær ikke bange for at eksperimentere med at overlade et større ansvar til forskellige teams. Hej, jeg hedder Tina. Og jeg hedder Snette. Vi kommer fra Aktiv Timring. Vi er en forening, som er blevet fusioneret med 4 sportsforeninger og en borgerforening, da vi havde problemer med at finde medlemmer nok, og vi også var begyndt at halte i de forskellige foreninger med at have bestyrelsesmedlemmer nok. Vi gik så ind i et samarbejde, hvor vi havde hjælp fra DGI. Vi havde også hjælp udefra nogle andre steder, og havde et borgermøde, hvor vi mødtes og blev enige om, at vi skulle prøve i hvert fald at lave en SWOT-analyse og andre ting for at se, om det var det her, vi skulle. Alle var ikke enige om, at det var den her vej, vi skulle gå, men da vi havde haft en proces i gang over et længere stykke tid, så kunne folk godt se, at det gav mening, at vi fik fusioneret.
Så vi har i dag fusioneret og har en forening med 5 bestyrelsesmedlemmer, som står for hver et område. Og det gør så, at vi kan sætte mange underudvalg i gang, hvor alt fra fodbold, kræer, græsbanden, ja, you can name it, og så har vi et eller andet, vi kan sætte i gang, hvis bare man selv vil være med og bakke op om det. Vi sætter nemlig ikke noget i gang, hvis ikke der er nogen, der vil være ind i den her udvalg, fordi vi vil ikke gøre arbejdet selv. Det kan være noget, der bare sker én gang, at de sætter i gang. Det kan også være noget, der sker uge efter uge, år efter år. Alle muligheder er der, hvis bare man selv er med til at hjælpe med det. Og lige nu har vi faktisk 45 underudvalg, og det har genereret 200 frivillige lige pt. Vi gør meget af det, at vi prikker til folk. Vi har den positive prikkerunde. Det gør vi, fordi vi kan mærke, at det giver flere frivillige. De føler sig set og hørt. Og vi bliver ret gode til, at når der er tilflytter til byen, så spotter vi dem, og det er også en god måde at blive integreret i byen og blive frivillig. Organisationen i Aktiv Timring gør, at det er nemt at hele tiden starte noget nyt, men det er også nemt at lukke noget, hvis der er noget, der ikke fungerer lige pludselig. Og det er grunden til, at vi har så stor succes og så aktivt liv, som vi har her i Timring.